Jeg meldte mig ind, fordi jeg gerne ville vise den folkelige opbakning bag vindmølleprojektet i Aarhus Bugt. Og så har jeg så også et stort håb om, at fundamenterne de bliver udformet, sådan at de er med til at genoprette det liv i Aarhus Bugt, som stenfiskeri gennem mange år har ødelagt. Og så viser det sig heldigvis ved undersøgelse af andre projekter, at havvindmøllernes fundamenter er med til at gavner livet i havet. Og det håber jeg så, at det her projekt i hvert fald også vil være med til at fremme. Så man kan skabe huller i fundamenterne, hvor fiskeynglen kan gemme sig. Og der vil gro tang på fundamenterne, og muslinger vil bosætte sig der, og snegle osv. Så dyrelivet og floraen kan blive vældig fin.